Hej, jeg hedder Christina Maj. I foredraget Få glæden med, der skal vi kigge på de valg, vi selv aktivt kan tage for at bringe glæden tilbage i vores hverdag. Fællesskaber har siden tidernes morgen brugt musik, sang og dans til at skabe arbejdsglæde og godt samvær. At tage aktivt valg for at skabe sin egen glæde, det er et af det 21. århundredes store udfordringer. Fordi uden glæden, hvor er vi så henne? Hvad er alt det andet værd? Jeg brænder for at hjælpe jer med at finde og skabe og forløse glæden. Selv når det kan være allermest tungt og træls. Undervejs, så skal vi rent musikalsk have et kig på både jeres fortid, jeres nutid og jeres fremtid. Det eneste det kræver, det er at I møder op. Og I vælger glæden til. På gensyn.